Lyt til Er der nogen podcast? Der, hvor du normalt finder podcasts. Så kører vi, Nicolaj, så er vi i gang igen. Det er vi nemlig afsnit 2, og det bliver et helt specielt afsnit i dag. Ja, fordi i dag der skal vi tilbage til begyndelsen. Vi skal nemlig besøge et sted, vi har været før. Herregården Hessel. Og det skal vi, fordi at da vi optager et af vores podcast-afsnit, der vælger jeg at snakke om de ting, der er sket på Hessel. Og der finder jeg faktisk ud af, at til sidst, hvor jeg får det her kæmpe chok, der finder jeg ud af, at det er ikke jeg, der snakker til mig i walkie-talkien. Det er en dame. Jeg synes sgu ikke, det er så uhyggeligt. Åh, oh, fuck! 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 Hvad sker der? Er det er jeg, der kalder over walk-in. Ej, vi kan godt høre den biber. Er du sikker på, at den dykker? Kom, så tryk på den i lommen, fordi det ligger bare på bordet. Ej, prøv at høre. Ej, det var simpelthen det mest nøjeren, jeg nogensinde har prøvet i mit liv. Nu skal vi finde ud af, hvad det er, hun prøver på at fortælle til os i den walkie-talkie. Vi har unfinished business på Hessel. Det har vi nemlig. Og vi er der lige om et øjeblik. Bodil, hvem er Andrine? Jamen, Andrine, det er hende, I ser heroppe. Hun er kun afbildet i silhuet, fordi Andrine var betragtet som lettere sindssyg i en grad, så hun godt kunne være hjemme. Okay. Vi ved, at Andrine er forholdsvis gammel efter den tid. Hun er 35, før hun bliver gift. Hun er datter af en kammerrød lang fra et andet Hessel for øvrigt, der ligger ude ved Grenaa. Okay. Og hun bliver gift med Jesper Elle, og allerede året efter de er gift, så får hun det første barn, Hans Christian. Så går der 2 år for en søn mere, og 2 år for endnu en søn. De 2 yngste sønner, Laurits og Jørgen, de bliver henholdsvis kun 2 og 4 år og dør i 1821. Hvad de dør af, det ved vi ikke. Okay, de dør samme år? De dør samme år. Der kunne man jo godt tænke, at der har været nogen, der har været syge, eller ja, det er jo meget normalt, at man bliver meget nemt smittet på det her tidspunkt. Ja, ja, og alle børnesygdomme var jo potentielt dødelige dengang. Ja. Og vi ved jo ikke, om hun har haft et tungsind inden da, men i hvert fald har det jo været en stor sorg at miste 2 børn. Jeg kan jo ikke lade være med at tænke over, hvorfor der er et silhuetbillede af hende, når der er et fint affotograferet billede af alle de andre. Det var simpelthen, ved at tro, gamle overtro, fordi man tog ikke billeder af folk med sindssygdomme. Okay. Så vi har hende kun som silhuet. Så det er, fordi hun lever sådan en skyggetilværelse, eller hvad skal man sige? Ja, men jeg tror, man var bange for et eller andet overtroisk. Ja. Man skulle ikke have et billede af en, der var lettere sindssyg, eller i den sag, altså helt sindssyg. Det er faktisk meget almindeligt, Nicolaj, i fotografiets tidlige historie der, at folk var bange for, at de troede, at det lyder helt tosset, men at man troede, at man mistede noget af sin sjæl, der blev taget med fotografiet. Ja. Og man har faktisk flere billeder af folk, der laver djævelens tegn for at undgå, at en sjæl forsvinder ind i billedet. Ja, okay. Er det Andrine, der spørger? Ja, jeg tror ikke, det er hende, der spørger. Nej. Hvis det er, så tror jeg faktisk snarere, det er den gamle Jesper Elle. Fordi nogle af de folk, der har været her som spøgelsesjæger, der har pigerne blevet adet på kinden, og han havde lidt et ry for måske at være glad for piger, hvor mændene har oplevet, at de måske blev taget i skulderen og bedt om at forsvinde. Okay. Det er i hvert fald den oplevelse, de har haft. Jamen, det er da dejligt at vide det. Ja, der, man skal der gå, kommer ind og tager ved os. Og så siger jeg, gerette afstå. Men der er jo også Anne Sørens datter her. Ja. Skal vi ikke lige prøve at gå ud og se, hvor det var, hun holdt til? Ja, Bodil, det er jo lige præcis det her rum, eller i hvert fald historien herindefra, der gør, at vi kommer tilbage. Nemlig Anne Sørens datter. Og Anne Sørens datter, hvem var det, hun var? Ja, Anne Sørens datter var en tjenestepige, som arbejdede her på Hessel. Hun havde været her i nogle år. I 1836, så er der flere, der bemærker, at Anne har ligesom taget lidt på og spørger, om hun er frugtsommelig gravid. Og det benægter hun. Men i juli måned 1836, der står hun her foran grokedlerne, skal til at vaske en spand, fordi hun er ude at malke, og så går fødslen i gang, for hun var jo gravid. På det her tidspunkt er der pikstensgulv,
Ane føder barnet herude. Vi ved ikke, om barnet dør ved fødslen ved at komme ned på de her sten, eller om Ane slår det ihjel. Men hun tager i hvert fald barnet, og hun kalder ikke på hjælp. Hun tager barnet op i hænderne, og så går hun ud i rullestuen, som er her for enden af stuehuset. Ja, fordi sidste gang vi var her, der troede vi, at hun havde begravet barnet over i enden af laden i rummet derover, men I har fundet ud af, at det er herude i rullestuen, hun begravede barnet. Jamen, det er nok lidt fordi, at man også kalder rullestuen det rum derhenne. Men rullestuen i 1700-tallet og 1800-tallet, det var faktisk det rum, der var der. Og der var sand på gulvet og nogle få sten. Og Ane, hun graver et hul til barnet i sandet der, og lægger barnet ned og en sten på. Og grunden til, at vi ved det, det er, at hun bliver jo afsløret, fundet ud af, at det er hende, og hun bliver sat i resten i Hobro. Og så er der en politiprotokol, som findes nede på Viborg Landsarkiv. Der vil være nede og finde alle akterne, så derfor ved vi præcis, hvornår hun føder, hvad der sker, hvem der siger hvad, og hvor hun går hen. Ja, det er jo rent faktisk en hund, der finder barnet ude i rullestuen. Okay, det er ulækkert. Nej, det er så ikke barnet, den finder. Den kan jo lugte noget, ja, og graver og tager noget i munden, men det har været efterbyrden, helt sikkert, for barnet ligger der stadigvæk. Men halsen er skåret over eller brækket. Altså, der er jo gået nogle dage, før man finder det. Og så kører sagen jo. Og det er jo lige præcis derfor, vi er her. Fordi da vi gik i gang med at lave podcast, og du skulle fortælle historien her, der sætter jeg mig ned og kigger afsnittet igennem, og finder ud af til sidst i afsnittet, hvor jeg står over i rummet, hvor barnet skulle have været begravet, der tror jeg jo, det er jeg, der kalder til mig over walk-in. Og der bliver sagt et eller andet, og det får jeg et kæmpe chok over. Men jeg finder ud af, at walk-in ligger jo foran jer. Det siger I også til mig, men jeg tror ikke på jer. Men da jeg sidder og lytter det her igennem, der lyder det, som om det er en damestemme, og det lyder, som om der bliver sagt, det her det skete, eller hvad der skete, eller noget i den stil. Det er det, vi skal finde ud af i aften. Vi skal finde ud af, har hun brækket nakken på det her barn? Skåret det over med en kniv? Eller er det død lige her, da det rammer jorden? Lad os så komme i gang. Andrine bliver betragtet som lettere af sindssyg og får lov til at gå hjemme. Måske bliver hun sindssyg, fordi to af hendes tre børn dør. Vi ved ikke, hvorfor de dør. Og det eneste billede, vi har af hende, det er et silhuetklip. Ikke et foto, men et silhuetklip, som hænger over i stuehuset. Så er vi tilbage på Hessel. Jeg er allerede... Jeg er også helt oppe at køre allerede. Det bliver fedt, det her. Det er fedt, det der med at komme tilbage til noget, vi ikke har gjort helt færdigt. Ja, lige præcis. Men nu gør vi det færdigt. Ja. Men vi skal finde Jesper Lauritsen Elle og Andrine. Og forhåbentlig få dem til at nusse os på kinden eller tage kvæl og tag. Ja, Jesper Lauritsen Elle, han nusser jo ikke mandfolk på... han tager ved. Ja. Så hvis der er nogen her... Så er vi kommet for at dokumentere, om det spøger på Hessel. Jesper Lauritsen Elle, er du her? Jesper Lauritsen Elle, er du til stede her? Det her sted, det giver mig the fucking creeps. Jeg skal lige finde den stue, hvor billedet... Åh, shit, mand, der gik jeg ind i en stol. Jeg skal finde billedet. Åh, nu gik jeg ind i dørkarmen. Hold nu kæft, mand. Ham der. Jeg ryster. Kæft, det fik forskrækket. Jeg blev forskrækket der. Hvis vi er helt stille, så tror jeg, I kan høre mit hjerteslag. Prøv at lytte. Jeg er lige ved at finde billedet af Jesper Lauritsen Elle. Det hænger herovre på væggen. Der. Der har vi Jesper Lauritsen Elle. Og der silhuetten af Andrine. Nu vil jeg tænde rimpotten og prøve at sætte den her på bordet.
Jeg har fået tændt rim på den. Den står her på bordet. Deroppe har vi billedet af Jesper og Andrine. Så hvis der er nogen af jer, der er til stede her, så gå mod det lille røde lys. Kom her ind i rummet til mig. Er der nogen herinde i den fine stue? Så lav en lyd. Bank på noget, måske. Jeg kan høre Mikkel snakke længere ned. Bank tilbage. Er det dig, der banker, Mikkel? Kan du banke tilbage? Jeg har sat rimpotten herinde, Mikkel. Super. Den står inde i rummet, hvor billedet af ham hænger. Eller hvor de hænger. Vi kan godt høre rimpotten derinde, hvis det er, at... Jesper Elle, hvis du er til stede, så ryk Nikolaj i ærmet. Eller skub til ham. Tag færdig mine skuldre. Der var helt stille. Fuldstændig. Kan du huske kælderen, Mikkel? Ja, det kan jeg godt. Det kan jeg ædre med mig godt. Skal du derned? Nej, det skal jeg ikke. Hvorfor? Fordi. Fordi. Det er nøjeren sted. Ja, det er det. Det er nemlig rigtig nøjeren. Hvad er det? Hvor er det? Åh, det lyder som om en, der slæb hen ad gulvet. Jeg får de sygeste kuldegysninger. Det lyder virkelig som om, der er nogen, der slæb noget hen ad gulvet. Hvem er det, der går igennem lokalet? Jeg tror, det var så højt, at det ville I også kunne høre i højtaler. Det lød sygt. Det lød bare som om, der er nogen, der trak noget hen ad gulvet her. En lang kjole. Eller et tæppe. Andrine, er det dem? Hvis der er nogen herinde, så skub til dukken. Andrine, skub til den dukke der. Eller Jesper. Skub til dukken. Kan du skubbe til dukken? Ved du hvad, der faktisk er utroligt, Mikkel? Hvad? Det er, at du har ikke brugt lommelygte endnu. Nej, det har jeg faktisk ikke. Du har lært noget fra sidst. Ja. Jeg var fandme også nederen, da du tog den fra mig, hvis jeg skal være helt ærlig sidste gang. Jamen, så kan du lære at lade være med at bruge den så meget. Hvis der er nogen herinde, så tag og stik din arm frem. Hvem er det, der snakker? Det lyder vildt. Hvad er det? Det er rigtig godt, der. Det lyder som sådan en mummel. Længere ned i bygningen. Hun har de kommet derned for. Er der nogen her? Kan du høre det? Ja. Det lyder virkelig som om, der er nogen, der snakker. Det lyder som om sådan en mummel lidt langt væk. Hvem er det, der snakker? Sker der noget på EMF-motoren? Ingenting. Hvad er det, der foregår her? Det ved jeg simpelthen ikke. Hvis der er nogen, der snakker, så gør det igen. Det er sådan helt tydeligt sådan... Det er svært at gengive. Jamen, som om der er noget, der i hvert fald... Der er, det er virkelig som om, der er noget, der prøver på at kommunikere med os. Eller pluder os. Længere væk. Prøv lige at gå ned til rimpotten. Den har jeg stillet på bordet hernede. Hvor fanden er døren? Ja, det er jo et skab. Det er ikke en dør. Der. Altså, vi kan jo ikke se en fucking skide. Prøv at se her, når jeg slukker IR-lyset. Jo. Hvad var det? Du er døren. Du er døren. Jeg rørte ikke ved døren. Jeg står et stykke fra den. Det gør jeg også. Er nogen, der skubber til døren? Hvad fanden sker der? Altså, prøv, jeg står... Jeg er helt tør i munden. Er du det? Ja, fuldstændig. Jeg kan slet ikke... Jeg ryster helt sygt. Jeg er også helt, altså...
og får kuldegysninger. Jeg er glad for, at vi er to. Ja, for helvede. Skal vi prøve at gå ned til den rimbot der? Ja. Pas på hovedet. Dørene, de er ikke ret høje. Nej, det er jo faktisk, hvad vi prøvede at vise lige før. Det var, hvor mørkt der er her. Prøv at se her. Det er det her, vi bevæger os rundt i. Nu filmer jeg på Mikkel. Jeg kan slet ikke se dig. Det er så nøjere, når man slukker for det der IR. Så kan man slet ikke se noget. Man går sådan med sådan nogle helt små museskridt her, fordi man er så... Jeg har sådan, der er noget at følge efter. Hey! Ripporten! Nej. Den står her? Nej. Jeg har også sådan, der er noget at følge efter mig. Hvem er her? Jeg får de vildeste kuldegysninger. Ja, det gør jeg eddermame også. Hvor kæft, det er nøjeren, det her. Se! Er der nogen? Hvad fanden sker der for Rimpotten? Jesper, Lauritsen, Elle, er det dig, der er her? Der er iskoldt. Der er helt koldt herinde. Helt tydelige beviser på, at vi ikke har rørt ved den der. Vi stod i det andet rum, da den begyndte. Gør det igen. Gå hen til det røde lys. Fuck, man. Mit hjerte, det hamrer så hårdt. Hvad skete der lige der? Der er med gang i den. Jeg kan slet ikke finde ud af, hvad jeg skal gøre mig selv. Jeg kan slet ikke tage mig sammen til at spørge om noget eller noget som helst. Jeg skal lige prøve at fange mig selv. Lige nu, der jagter jeg bare mig selv. Træk lige her. Andrine, er det dem? Så få den til at lave en lyd igen. Gør den det igen. Andrine, er det dem? Og nu får jeg det varmt. Lige før fik jeg det koldt, nu får jeg det varmt. Der kommer bare sådan, det er som, der kommer sådan nogle kulde. Det er som om, det er sådan nogle kulde strømninger nærmest, der kommer igennem. Fuldstændig. Det er helt stadig ordentligt. Bare helt tør i munden. Det er sæt mærkeligt. Ja, det her sted er det er vildt. Der er også sket meget her. Nu igen! Hvem er det, der prøver at komme i kontakt med os? Få den til at stoppe, hvis det er Jesper. Hvis det er dig, Andrine. Jesper. Stop den. Rusk i en af os. Gør det igen, hvis det er dig, Jesper. Få den til at sige bip, hvis det er dig. Det er sæt mærkeligt. Det er fedt. Det er fedt. Og ved du, hvad der er fedt, Nicolaj? Vi er to. Ja. Det er nemlig rigtig fedt. Men apropos to. Ja. Jeg synes, vi skal dele os op nu. Nej. Jo. Fordi der er en historie mere her på stedet, jo. Ja, der... Og det er den hovedløse hest. Jeg tænkte det nok. Og den synes jeg, du skal gå i stedet. Ja, jeg tænkte det for pindeligt. Og undersøge. Så prøver jeg at gå ud i køkkenet og undersøge, om Ane skulle være her. Hende med barnet? Hende med barnet. Jeg har noget unfinished business med hende der. Okay, det vil sige, at jeg skal gå over i hestestallen? Ja. Okay. Og prøve at se... Ah, der er fucking nøjeren. Ja, det er så fucking nøjeren derovre, mand. Anne Sørensdatter var i midten af 20'erne, da hun arbejder her på Hessler, har været her i nogle år og har faktisk en barn uden for ægteskab allerede på det her tidspunkt, som bliver passet på en anden gård. Men i 1836 så føder hun i dølsmål, det vil sige, det er skjult, der er ingen, der ved det, og hun føder inde i bryggerset uden at tilkalde hjælp. Barnet tager hun op. Vi ved ikke, om det er dødfødt, eller om hun slår det ihjel, og hun begraver det inde i rullestuen, som er en del af stuehuset. Lige nu der er Mikkel på vej over i hestestallen, og jeg har en lille overraskelse til ham. Mikkel?
Ja. Når du kommer over i hestestallen, så har jeg en lille overraskelse til dig derinde, jeg gør klar. Du kan ikke undgå at se den, når du kommer derover. Du er så nederen. Tak. Ja, det bliver fedt, det der. Bare glæde dig. Jeg står lige ude for hestestallen. Og skal ind til derinde, hvor man siger, der er en hovedløs hest. Eller en... også at snakke om en hvid dame. Så, og jeg er lidt spændt på, hvad Nicolaj har forberedt til mig derinde. Jeg ved ikke, hvad det er. Jeg står lige her, hvor Ane hun skulle have født barnet på gulvet. Det er lige her. Lige her, hvor mine fædre er, det skulle være sket. Hun bare har født et barn på gulvet. Kæft, det ryster. Det er helt sygt. Fordi, som sagt, så fandt jeg ud af, da jeg lavede podcasten, at der var et eller andet, der prøvede på at komme i kontakt med mig. Ane, er du her? Hvis du er her, så prøv at lave en lyd. Hvad er det? Hvad fanden er det? Det er klokker. Er der bare en klokke op overalt, mand? Det er selvfølgelig fordi, at den hest, den er herinde. Så hvis der er noget, der bevæger sig og går ind i klokken, så kan jeg høre det. Ane Sørensdatter. Hvis du er her, så lav en lyd. Det må da ikke have været særlig fedt at skulle stå her og føde et barn, som du har holdt skjult for alle i 9 måneder. Føde det på gulvet. Hvad gjorde du ved barnet? Kvalte du barnet? Nikolaj? Chok, mand. Ja, Mikkel. Der er klokke over alt. Det er rent klokkespil, jeg er kommet ind i. Det er nemlig lige præcis det, der. Og hvis der er nogen hovedløse heste over ved dig, så skal de nok få klokkeren til at ringe. Bare roligt. Tak. Tak, Nikolaj. Ane. Jeg ved, du er her. Jeg ved, du er her på Hessel. Og jeg ved, hvad du har gjort mod dit barn. Kom frem. Kom frem og vis mig, at du er her. For jeg ved, du er her. Hvis der er nogen herovre i hestestallen, så er det nu, I har mulighed for at lave en lyd. Jeg går ind i de her klokker. Det er nøjeren. For helvede. Jeg tror, jeg vil prøve at gå ud i det rum, hvor, hvor det siges. Altså, det er jo der, de fandt jo ud af, at det rum, jeg var i sidste gang, var åbenbart ikke der, hun skulle have begravet barnet, men herude i rullestolen bag ved mig. Jeg prøver at gå derud. Det skulle være det her rum. Lige præcis det her rum, hvor Ane skulle have begravet barnet. Ane, var det herinde, du begravede barnet? Der er helt stille. Det eneste, jeg kan høre, det er vinden, der rusker lidt i nogle træer udenfor. Ane. Var det herinde, du begravede dit barn? Giv mig et tegn. Vi er her for at dokumentere den forfærdelige historie og de forfærdelige ting, du er gennemgået. Er du her, Anne? Der er bare helt stille. Jeg skal ind her. Er der nogen? Er der nogen herinde? I kælekammeret? Man kan lige forestille sig, hvordan de her folk, de har skulle bo herude i fucking stallen, mand, sammen med dyrene.
kraftedeme ulækkert. Sådan var det jo dengang. Hvis der er nogen her på Hessel, så er det nu, I har muligheden for at give jer til kende. Jeg vil rigtig gerne have svar på, om der er nogen, eller om jeg er helt alene. Folk, de skulle simpelthen have oplevet, at der går en hovedløs hest. Og i overtroen, så siger man faktisk, at hvis man ser den hovedløse hest, så er det fordi, at man skal dø. At det er et dødsvarsel. Prøv at forestille jer, hvordan det må have været at gå i 9 måneder og holde skjult, at man er gravid. Nogen begynder måske at spørge, nå, du kan nok blive lidt tyk, du har lagt dig ud. Ja, er du gravid? Nej. Det er jeg ikke. Og så føde barnet ned på gulvet. Tag det af dage, gør det af dage. Begrav det. Så det er en fucking hund, der finder det. Det er sindssygt, det er sindssygt. Ane, hvis du er her, så giv mig et tegn. Hvor var det, du begravede barnet? Var det her? Var det her midt på gulvet? Der sker ingenting. Ingenting. Jeg får ingenting. Udover det er pisse uhyggeligt, ja. Men ellers, så får jeg ingenting. Hvis der er nogen her i stallen sammen med mig, lav en lyd. Hvad var det? Hørte de det? Det lød som om der var et eller andet, der dunkede. Sådan noget. Tuk, tuk, tuk. Eller sådan noget. Var der nogen, der lavede den lyd? Hvad er det? Er der nogen der? Kan I høre det? Det er som om der er nogen, der knaser. Er der nogen, der gør det? Så gør det igen. Kan I høre det? Det er som om der går nogen herinde. Ja, så. Er der nogen? Er der nogen, der går? Ane, er du her? Det er godt nok ikke... Det er ikke meget aktivitet, jeg får omkring Ane. Jeg ved ikke, hvorfor. Jeg tvivler bare lidt på den teori med, at hun skulle have begravet barnet herinde i huset. Og sidst vi var her, der snakkede de jo om, at det skulle være over et andet rum i forlængelse af laden. Og det var også derover, der var nogen, der prøvede at snakke til mig igennem vores walkie-talkie. Så jeg tror, jeg vil prøve at gå derover og se, om jeg kan få mere held. Derover. Var der nogen, der lavede den lyd? Kan I høre det? Det lyder virkelig nøjeren. Var der nogen der? Hvis der er nogen, så lav en lyd. Vinden, den får de her til at flyve lidt rundt, så det skal I. Det er altså ikke. Det er fordi, der er gennemtræk. Det er bare et skummelt sted, det her Hessel. Det er helt vildt. Det knaser, og det brager, og det laver fucking mærkeligt lyd. Det er mega uhyggeligt. Jeg håber, Nikolaj, han får kontakt til hende derovre. Det er derfor, vi er her. Det er fordi, vi skal finde ud af, hvad det var, hun ville sige til ham. Det var herinde. I det her rum.
Jeg har lidt den teori, at jeg tror simpelthen ikke på, at Anne skulle have begravet det barn over i den del af huset, hvor der kommer folk, og der er folk. Jeg tror mere, at hun er gået afsides og begravet barnet herude. Og prøv at se her. Lige der er sådan nogle nedsunkne fliser. Eller piksten. Jeg tror, det var der. Jeg tror, det var lige der, hun gjorde det. Okay. Jeg synes ikke, der sker så meget herinde mere. Jeg synes, det er som om, der er ved at ro på. Nu vil jeg gå over og få min hævn over Nikolaj. For i sidste gang, der stjal han min lommelygte. Og det går ikke ustraffet hen. Sidste gang, vi var her, der var der noget, der talte til mig i walkie-talkien. Hvad det var, det ved jeg ikke, men det var ikke de andre, og det var en kvindestemme. Det lød meget som en kvindestemme. Som om der blev sagt, hvad er der sket, eller det er her, det er sket. Nu vil jeg prøve vores ghostbox. Den havde vi ikke dengang, det har vi nu. Anne, var det herinde, du begravede dit barn? Tal til mig. Fortæl mig, om det er rigtigt. Det var herinde, du slog dit barn ihjel. Der sker i hvert fald noget på den. Anne, var det herinde, du begravede dit barn? Nu skal jeg have min hævn på Nikolaj, for han sidste uge stjal min lommelygt. Og det, jeg gør, det er, at jeg har tænkt mig at gå op og låse ham inden op i det kammer, han står nu og prøver at få kontakt med hende, der slog sit barn ihjel. Det, han ikke ved, det er, at jeg har gemt en fucking Bluetooth-højtaler derinde. Yes, og jeg vil gøre klar til, at han skal have barnegråd blæst ud i ansigtet på fuld smadre. Så skal I kraftigt se en, der løber stærkt for at komme ud og kommer til en låst dør. Hævnen er sød. Det bliver så godt, der. Anne Sørens datter. Jeg ved, du slog dit barn ihjel, men var det også herinde, du begravede barnet? Det lyder som om, du sagde ja. Er det dig, Anne, der snakker til mig? Hjælp mig, blev du sagt. Der blev fucking sagt, hjælp mig. Er det dig, Anne, jeg skal hjælpe? Der blev fucking sagt, hjælp mig. Anne, er det dig, der har brug for hjælp? Svar mig, ja eller nej. Hjælp mig. Det var så tydeligt. Anne, var det dig, der prøvede at bede om hjælp? Jeg bliver helt svimmel. Snak til mig, Anne. Snak til mig, Anne. Jeg skal tage dig op til, at du er arme dine. Anne, du har brug for hjælp. Jeg er her for at hjælpe dig. Hvad er det? Den sidder fast, døren sidder fast. Mikkel, er det dig, din fucking idiot? Så kan du fandme lade være med at stjæle min fucking lommelygte. Åh, der er det baby, der, var det dig, der fik babyen til græd? Ja, det var mig. Åh, oh, din kæmpe, kæmpe klaphat. Nu skal jeg lukke dig ud. Din kæmpe klaphat. Fuck, jeg blev for skrækket, mand. Det var fucking sjovt. Så kan du lade være med at stjæle min fucking lommelygte, mand. Åh, oh, jeg ryster. Men fuck, jeg er glad for, at det var dig. For jeg er lige fucking på den der... Nej. Har du været i gang i den? Ja, på ghostboxen. Der bliver sagt, at jeg har brug for hjælp. Det lyder virkelig som om, jeg har brug for hjælp. Seriøst? Fuldstændig. Åh, fedt, mand. Så fik du svar. Mikkel, du er en idiot, du er. Det tilgiver jeg dig kraftedeme ikke, det der. Nu gider jeg ikke mere. Nej, jeg er også færdig. Men det var fedt, vi kom tilbage. Ja. Og fandt ud af, at Anne har brug for hjælp. Lyt
til Er Der Nogen Podcast. Der, hvor du normalt finder podcasts. Oh, fuck. Hissel, det kan bare et eller andet. Det kan bare noget, mand. Er der sunshine, mand, der var smæk på? Så det er så et uhyggeligt sted. Og når du er derude, så er der ikke bare mørkt. Der er virkelig mørkt. Vi har fået udslag på alt. Rimpot gav udslag. Ja. EMF-måler gav udslag. Jeg er blevet snakket til i Ghostboxen. Jeg har hørt skridt over i stallen. Jeg har hørt klokker, der ringer. Jeg har muligvis hørt et eller andet, der blev kastet med. Altså, der var smæk på skillingen der. Jeg er ret sikker på, det spøger her, fordi de oplevelser, jeg har haft her, og sidste gang, vi var her, tyder rigtig meget på, at der er nogen, der går igen her. Mission accomplished. Du fik svar på det, du skulle have. Ja, i forhold jeg har brug for hjælp. Brug for hjælp. Så der er ingen tvivl om, at Ane, hun har brug for hjælp. Ja, det. Det er spændende at se, hvad vi skal næste uge, Nikolaj. Det gør det.